Hej, Kasper. Ja, jeg kender fra Flammen. Jeg er så glad for dig, skat. Jeg er også glad for dig, skat. Vi elsker bare sådan hinanden. Det er så dejligt, det er så dejligt. Ja, det er dejligt at arbejde her på Flammen. Nu kommer jeg lige til at bukke, fordi jeg var så glad for at arbejde på Flammen, selvom jeg arbejder på Telenor. Og ringer op til etablering hele tiden. Hvad får man her? Stemme. Se en stemme. Hvad er min stemme? Kasper, jeg går fra dig. Så kan du godt mig. Ja, for jeg har fundet en, der er meget mere mand end dig. Nemlig Janus. Hvad? Er det egentlig mig, der synes, der er sådan en mand, der er mere end ham Kasper? Ja, du er meget mere mand end Kasper. Og dig vil jeg have. Ja, det er jeg egentlig meget glad for at høre. Sådan, det var egentlig lidt underligt, men okay, så kom her. Så går vi herover og bare nyser og holder om hinanden. Jeg skal lige heroppe, for jeg er højere end dig, Janus. Jeg er højere end dig. Så skal jeg lige have armen omkring dig. Jeg skal lige have armen omkring dig. Ja. Vi elsker hinanden. Ja, vi elsker hinanden. Hey, Christian Jacobsen. Ja, nej, Hvad er det Christian Jacobsen? Ja, det er Christian Jacobsen. Hvad så, baby? Janus, jeg går fra dig. Hvad, går du egentlig fra mig? Ja, jeg går fra dig, Janus. Jeg har fundet en, der har den bedste maskuline stemme i hele verden overhovedet nogensinde. Det er bare rigtigt, baby. Så jeg går fra dig, Janus. Men det var egentlig noget mærkeligt, noget sådan bare gå fra mig på grund af en stemme. Ja, så kan du selv se, hvordan det er at have en skrækkelig stemme. Ja, det var egentlig rigtigt nok. Nå, vil du med ud og have en øl? Ja, det vil jeg egentlig gerne. Så kan vi gå ud og græde sammen. Ja, det kan vi. Hvor skal vi egentlig hen?